Velkommen til video nummer 3 om isomeri på kemi B-niveau. I denne her video skal vi snakke om diastereomeri. Det betyder, at vi skal undersøge molekyler, der har flere kirale centre, og kommer ind på diastereomeri, og også kommer ind på mesoformer, og til sidst der viser jeg et eksempel med karbohydraterne. Så isomerityper, vi har kigget på, har vi i de sidste par videoer kigget særligt på stærkisomeri, og det er også det, vi kigger på i dag. Altså molekyler, der har de samme bindinger, men forskellige isomeri. I den sidste video undersøgte vi enantiomer, altså molekyler, som havde kirale centre og var hinandens spejlbilleder, mens at vi i den forrige video så på geometrisk isomeri, altså cis-trans og EZ-isomeri. Og geometrisk isomeri, kan man sige, er sådan en underkategori til stereoisomeri, hvor der ikke er sådan spejlbilleder indblandet. Men det betyder også, at det ligesom er en mulighed for en tredje kategori herimellem, nemlig mellem molekyler, som har kirale centre, men altså ikke er hinandens spejlbilleder. Og den kategori, den kalder man for diastereomere. Og dybest set er diastereomere, inkluderer den sådan set også geometrisk isomeri. Men hvis man vil omtale geometrisk isomeri, så gør man jo bare det. Så diastereomere, når man siger det, mener man typisk den her kategori af stoffer. Og det er dem, vi kigger på i dag. Så skal man finde nogle molekyler, som har den her, de her diastereomere, så skal man kigge efter nogle molekyler, hvor i der indgår flere kirale centre. Og et eksempel på det, som vi kigger på, det er aminosyren isoleucin. Og isoleucin, den ser sådan her ud. Man kan genkende, at det er en aminosyre. Og man kan også genkende, at her på karbon nummer 2 og 3, der har vi nogle karbonatomer, som er kirale, fordi de indeholder, eller de binder til fire forskellige atomgrupper begge to. Vi ved også, at når man har to kirale centre, så har man to i anden mulige isomerer, så det betyder, at vi har altså fire mulige stereoisomerer i dette her, eller for isoleucin. Og de fire har jeg prøvet at tegne. De ses her. Og jeg har prøvet at tegne dem på en sådan måde, sådan så at man kan se, at hvis man prøver at sætte spejl mellem disse to og disse to, så kan man altså se her, at disse to molekyler er hinandens spejlbilleder, og herover har disse to molekyler, de vil også være hinandens spejlbilleder. Det, som man forhåbentlig også kan se, det er, at hvis man prøver for eksempel at sammenligne det andet tredje molekyl her i midten med et spejlplan, så kan man se, at den går fint nok i toppen af molekylet, men hernede i bunden, der er der altså byttet om på etyl- og metylgruppen. Så det vil sige, at de her to molekyler, på trods af, at de sådan set er stereoisomere, er altså ikke hinandens spejlbilleder. Det samme kunne man sige, om hvis man sammenlignede, man kan sige, det andet og det fjerde molekyl her, vil man også kunne se, at den heller ikke gik. Og det samme kunne man egentlig gøre for dem alle sammen. Det betyder, at man kan se, at når man får de her fire isomerer, så kommer de altså ligesom i to sæt af to molekyler, som er en antiomer med hinanden. Og så kommer det altså også sådan, at hver molekyle ellers er diastereomer med de andre. Altså det er ikke spejlbilleder af hinanden, selvom de har kirale karbonatomer på de samme placeringer med de samme grupper på. Så det vil altså sige, at for hver af de her fire stereoisomerer, vi kigger på, der vil de altså have et forhold, at de overfor et af de andre molekyler er en antiomer, mens de overfor alle de andre, eller de to andre, er diastereomere. Og det kan selvfølgelig være, det kan man selvfølgelig godt se her på tegningerne, fordi jeg har tegnet det så fint, som jeg har, men det kan godt være svært at prøve at indse, når man laver de her tegninger. Så derfor kan det være rigtig smart at prøve at navngive dem i stedet for, fordi at, hvis vi lige prøver at navngive den første her, vi tæller her fra oven, fra carboxylgruppen, 2 og 3 er karbonatomet, og på det andet karbonatom, der kan vi se, at vi har en amingruppe der, og så har vi en carboxylgruppe her, så det er altså den vigtigste, den næstvigtigste og den tredje vigtigste, så her har vi altså en S-form, og hernede der har vi den vigtigste gruppe op, og næstvigtigste og tredje vigtigste, så her har vi en R-form. Så den hedder altså 2S3R, og man kan navngive alle de andre, hvis man vil, så kan man lige pause videoen og se, at jeg har gjort det rigtigt. Men det, som er smart ved navngivning her, er udover det dejlige at navngive molekyler, er også, at man kan se en anden regel, som gælder mellem en antiomer og diastereomer. Nemlig, at når vi kigger på stereoisomere, der er hinandens spejlbilleder, så skal RS-forskelligheden være på alle de kirale centre. Så det, man altså skal kigge efter, det er, at her, når vi har en 2S3R, så skal det molekyle for at være spejlbilledet, det skal altså bytte RS-position på dem alle sammen. Og det kan vi se, det gør det også. S bliver til R, R bliver til S, når vi spejler. Det samme herover, der er de begge S og begge R. Det passer også perfekt. Mens mellem de to her i midten, der får vi byttet R til S på karbon nummer 2. Men på det tredje har vi altså stadigvæk to S'er.
så de diastereomerer med hinanden. Det er nemmere at gøre det sådan typisk end der tegn, og hvis man kommer ud i nogle molekyler med rigtig mange isomerer, så er det også vanskeligt at lave så store tegninger, hvor man tager hensyn til symmetrien på alle karbonatomerne. Så det var diastereomererne. Men vi skal også se på et særtilfælde, nemlig stadig når vi kigger på flere kirale center, men nu vil vi også prøve at kigge på det specielle tilfælde, at vi kigger på nogle molekyler, der kan være symmetriske, og vi tager vinsyre som eksempel. Så vinsyre ser således ud. Ligesom før kan vi hurtigt konstatere, at karbon nummer 2 og 3 her, det er kirale karbonatomer, hvor der er fire forskellige atomgrupper bundet til dem begge to. Det betyder igen, at vi får fire mulige stereoisomerer, og ligesom før har jeg prøvet at tegne dem sådan, at det er tydeligt, at vi har et sæt en antiomer her, spejlbilleder, og et sæt en antiomer her. So far, so good. Jeg har også prøvet at navngive dem igen, og vi kan se, at det fungerer stadig også som før, at når vi har to molekyler, der hinanden spejlbilleder en antiomer, så skifter man altså R og S fuldstændig, sådan at det matcher, at de to R'er bliver de to S'er, og her bliver RS til SR. Og den her navngivning, jeg har givet den, der har jeg ligesom talt her fra neden for det her og det her karbonatom. Og hvis vi lige prøver at zoome ind på det her over, så kan vi altså se, at den hedder 2R3S. Det kan man igen pause videoen og tælle, hvis man har lyst til det. Men det her molekyl er jo kiral, så man kan sige, såvel som jeg kan tælle fra det her karbonatom og op, kan jeg jo også gøre det fra det her, altså det fjerde karbonatom nu, til den modsatte vej. Og hvis jeg gør det, så må det jo være meget intuitivt, og så bliver 2 til 3. Så det betyder altså, at det her molekyle vil så navngives 2S3R. Og den navngivning er lige så rigtig, altså den blå og røde er lige rigtige, fordi at de her, man kan sige, er ruten vi går ens, der er ikke et af de her to karbonatomer, der er mere rigtige at tilføje end andre. Og det vi har lært at navngive, der har vi lært, at navngivning er altid fuldstændig entydig i kemiske, for kemiske stoffer. Så det betyder altså, at det her 2R3S eller 2S3R, er det fuldstændig samme molekyle. Vi kan også se, at de her to navne, de er sådan set ens. Så det betyder, på trods af, at vi har et spejlplan her, så ja, de her to er hinandens spejlbilleder, men det er faktisk det fuldstændig samme molekyle. Og hvis man prøver at tegne det på en lidt anden måde, er det også meget tydeligt at se det, som jeg egentlig sagde til at starte med her, at det her molekyle er symmetrisk. Der er et spejlplan inde i selve molekylet her. Og det betyder altså, at i stedet for, at der vil være et sæt af en antiomer her, så har man altså blot et enkelt molekyle. Og det betyder også, at vinsyre har altså kun tre forskellige stereoisomerer. Et sæt af en antiomer, og så det her molekyle, som jo man kan sige, kunne have været et sæt af en antiomer, men ikke er det på grund af den symmetri. Det kalder man altså en mesoform. Og igen kan man sige, at mesoformen er selvfølgelig diastereomer til de her to en antiomer og vice versa. Ikke? Fordi den indeholder stadigvæk de samme egenskaber med, at de kirale karbonatomer de sidder samme sted, de har de samme grupper, men man kan se, når man ændrer navnet, så lige meget om man vælger den røde eller blå navngivningsmåde, så er det altså kun det ene R og S, man får byttet ud. Så det er mesoformerne. Så det vil sige, at indeholder molekyle interne spejlplan, har det mesoformer. Og det betyder altså, at mesoformerne er blot, at spejlbillederne, som det molekyle ellers vil have, de vil være ens. Så det er ét molekyle. Godt. Til sidst vil jeg også lige drøfte lidt om karbohydraterne, fordi karbohydrater er noget, hvor det her med enantiomer og diastereomeri er meget væsentligt. Så vi kigger på eksemplet, altså alle aldohexoserne, altså dem, der har 6 karbonatomer og har en aldehyd. Det betyder, at de ser alle sammen sådan her ud. Og det man kan se her er, at der er 1, 2, 3, 4 karbonatomer, som er kirale centre, og det betyder jo, at der må være 16 forskellige mulige stereoisomerer. Det er der også, og de står her. Nogle af dem, man kunne genkende, for eksempel har vi glukose og gal, laktose, altose, nogle af dem er meget, meget kendte. Og det vi kan se er, at når man har navngivet dem, så har man ligesom opdelt dem i noget, der hedder D og L. Så det vil sige, at vi har 8 D'er og 8 L'er, 16 i alt. Hvis vi zoomer ind på dem her og skulle prøve at navngive D-glukose på en lidt mere rigtig måde, så vil man kunne se, at den vil have følgende navn.
Og det, som ligesom er fælles for alle D-sukkerstofferne her, alle D-aldohexoserne, det er, at det femte carbon her, der har de alle sammen en R-form. Så D'et i D-glukose betyder altså bare, at det femte carbonatom, det er en R-form, og det er den så også i alle de andre D-sukker. Men, udover det, så hvis man så sammenligner glukose for eksempel med L-glukose, så vil forskellen her være, så er det, man kan sige, så er der byttet rundt her på det femte, sådan så den nu hedder S, men der er også byttet perfekt rundt på de tre andre asymmetriske carbonatomer her. Sådan så, at L-glukose, det vil altså være den form, hvor vi har 2S, 3R, 4S og 5S. Så det vil sige, at det her L-glukoserne, de er sådan set hinandens spejlbilleder. De er en antiomer. Det betyder altså, at de har ens fysiske egenskaber. De kan have nogle forskellige kemiske egenskaber, hvis de ligesom reagerer med noget, nogle andre asymmetriske atomer eller molekyler. Men de har, eller de har samme fysiske egenskaber. Modsat kan man sige, at glukoses, D-glukoses forhold til alle de 14 andre aldohexoser er altså, at alle de 14 andre er diastereomere til glukose. Så det betyder altså, når man ligesom går op i det her stavelsesmerital, så vil det altid være sådan, at der er altid kun to, der kan være hinandens spejlbilleder, og så vil man ellers få en masse sæt af diastereomere. Og den her, man kan sige, enantiomeriforholdet, eller spejlbilledeforholdet, gælder selvfølgelig også for alle de 14 andre, så der vil altså ligesom være 8 par af enantiomere, men alle, hvad er de sukkermolekyler, vi kigger på, vil altså være diastereomere med alle de andre undtagen deres spejlbillede. Så det var det om diastereomeri. Næste video vil kunne komme til at ligge her, og ellers i mellemtiden kan man også gå ind på gymnasiekemi.com. Der ligger nogle opgaver og lidt quizzes til de forskellige videoer.